Hej, jeg hedder Malene Bartholin. Jeg er forandringsleder, mentor og professionel praktiker. Her får du hjælp til vækst og udvikling via indre justeringer. Min pointe er, at vi kan erstatte knokleri og symptombehandling med frigørelse af det indre guld, mange af os har glemt, vi har. Jeg tror på, at vi allerede har alt, der skal til. Der er ingen, der er i stykker, der er ingen, der skal fikses. Det handler om, at vi finder vejene ind til den helhed, vi allerede er. De tanker og følelser, vi ser og oplever verden igennem, de er med til at påvirke vores handlinger og vores resultater. Derfor kan vi altid bruge vores resultater eller mangel på samme som ledetråd og katalysator for vores videre vækst og udvikling. Hvad må jeg tænke og føle og handle for at have de her resultater? Hvor og hvordan kan jeg justere, og hvorfor må jeg ikke allerede have gjort det? Jeg vil gerne hjælpe med at skabe ansvarlige og ligeværdige relationer, så alle har mulighed for at være sig selv. Det gælder også relationen til os selv, og som jeg ser det er 100% ansvar en genvej til meget mere overskud og nydelse. Så løsningen og forløsningen, det sker indenfra og ud, og ikke udefra og ind. Vi behøver ikke at tilføre en ny guru eller et nyt system. Det handler om at kigge indeni og fjerne det, der står i vejen for vores eksisterende ressourcer og potentiale. Alle snydekoder og genveje, de er inde i dig. Det er i din hjerne og dit hjerte. Det er i dine tanker og følelser. Det er pointen med Work Inside Out.